det her fronten til service. Og den er meget let at lave service på. Oliekøleren kan lige drejes herover. Og så har vi oliebeholderen her, hydraulikbeholderen. Vi har batteriet, hydraulikpumpen der. Og vi har olie til at tjekke oliestand her. Lige heroppe, og så herned. Og så er det bare oliepinden op. Og så har man den. Og så er det tjekket. Men alle kan se, at der er god plads. Der er let at lave service på den her del af det. Og hvis man så går over til bagsiden, hvis man skal ind til motoren, der er vi har tankpåfyldningen her med benzin, men der er 4 skruer her. Jeg har taget de 3. Vi tager lige den sidste. Og så er der fri adgang ind til motoren, som man kan se der. Så det er let at komme til og lige skrue det der dæksel af. Så er man inde ved karburator og hvad der nu ellers med. Brændstofilter sidder der. Men så den er så enkelt i sin opbygning, den her maskine, at enhver service er uden de store problemer. Det var det, jeg havde at sige om den, synes jeg.